en eller anden dag. Ja, men nu mener man, kom rundt, mand. Det eneste, jeg har klar om, det er bare, at vi er vejen bag, for der kommer en modkørende bus imod jer. Og vi tager lige en gang mere, hvor hun ikke ender vandet. Og dem af jer, hvor du synes, det er arke, det har sgu godt fandt, de giver bare lige et nykke efter. Og dem, der har et rigtigt problem, og de holder bare den samme her. Hvad for en turistbus?